Film og TV, der arbejder vi med nogle kurser, så der er noget forskelligt, man kan melde sig ind på, som for eksempel, man kan melde sig på et klippekursus. Vi laver filmøvelser, og vi lærer at bruge lys i film, og hvordan man laver en god film, altså manuskript, og vi laver det hele fra bunden. Jeg synes, undervisningen på Film og TV er god og varieret. Vi arbejder selv, og vi arbejder i grupper, og vi har stor indflydelse på vores undervisning. Jeg synes, sammenholdet på Film og TV, det er ret fedt. Man bliver meget mere tætte, når man laver film sammen. Så lærer man hinanden at kende på anderledes måder. Jeg synes, sammenholdet for Film og TV er godt. Jeg synes, i starten var lidt underligt, men vi er begyndt at lære hinanden rigtig meget at kende. Så hvis du er interesseret i at arbejde med film, lyd og lys, eller klippe, så skal du vælge Film og TV.